lige prøvet at lave sådan en heksehyl-fondershot af et T. Hansen heksehyl. Og det virker stadig ikke helt. Så har vi en her med lidt mindre pap på. Den virkede. Har Nyborg heksehyl fondershot. Yes, succes. Så er vi et heksehyl fondershot. Du knækker det på midten, skubber hylstret op, og så sætter du den et sted, hvor du kan tænde den i bunden. Nice. Heksehyl fondershot. Det virkede.